Ja, simpelthen noget med at huske på, at det gamle testamente er en tekst, der er blevet til på et bestemt tidspunkt og en bestemt kultur, og kultur, samfundsinstitutioner og magthierarkier i samfundet giver sig udslag i, hvordan teksten er blevet. Altså, ligesom vi alle sammen er børn af vores tid, så er tekster også børn af deres egen tid. Og derfor er der bestemmelser i det gamle testamente, som er fremmede, virker fremmede for os, fordi de er fremmede og blevet til i en anden kultur. Og det skal man huske på, og det gælder også nytestamentlige tekster. Og det gælder Shakespeare og alle andre. Super. Tak for hjælpen. Det var så lidt.